Trends and Traditions. Kunne vi lige starte med at grine rigtig højt alle sammen? Ja. At så sidder der nogle mennesker ude omkring i verden, ser en dansk tv-serie eller en nordisk tv-serie, og er måske glad for historiefortællingen, og måske føler sig beriget af den som sådan, men lægger så også pludselig mærke til en lampe, eller en sofa, eller en stol, eller en væremåde. Det kan det jo også være. Prøv, nu bliver vi lige nødt til at høre om det Noma-projekt der. Prøv lige at forklare for os, der ikke har været der endnu. Hvad er det, du har lavet? Jamen, jeg har været ansvarlig for indretningen. Det er Big, der har lavet arkitekturen. Det er det nye Noma. Det er det nye Noma, ja. Og vi har været ansvarlig for indretningen i de 8 forskellige bygninger. Og det er så et alternativ til en væg, og samtidig så er det også en reol. Og så har du hylden på den måde. Så har du en stabil hylde. Hvis man har svært ved at komme ned og sidde i en stol, eller komme op af en stol, så ved hjælp af det her velfærdsteknologi, så kan man simpelthen få hjælp til at komme op af stolen. Det stammer sådan egentlig fra, at jeg gerne vil gøre plejesektoren til sådan et hjemligt og æstetisk miljø.